Hilsede mennesker på den anden side af internettet. Og velkommen til endnu en episode af Sniping Søndag. Dengang spillede vi noget Hardline, og jeg har stort set ikke spillet Professional eller Recon, eller hvad fanden man nu vælger at kalde den, i Hardline, så I må undskylde, hvis ikke kommer til at gå så godt. You have been warned. You have been warned. Jeg ville egentlig have spillet Conquest Large, men jeg kunne ikke finde en eneste server med Conquest Large. Jeg ved ikke, om det er, hvad du hedder, oh shit, vi bliver skudt på, om det er min client, der er noget galt med, eller der bare ikke er nogen Conquest Large servers i dag. I don't know. Oh, her kan jeg komme ind. Fuck. Fik et kill. Jeg kan bare slet ikke ramme overhovedet med sniper. Slet ikke. Det er derfor jeg bedre kan lide fuldautomatiske våben. Dem kan jeg lidt lettere justere mit aim med. Nej, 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 nej. Fuck. Jeg har stadig ikke fundet ud af, hvordan fanden man canceler spawn. Der var der nogen i vinduet, var der ikke? Så flinchede han. Sådan at, ja, altså, jeg havde sigtet sådan nogenlunde på ham i hvert fald. Så skød jeg, så flinchede han, sådan han begyndte at sigte lidt nedad, og så flyttede han til sig. Tough life, var the hard life. Nå, men vi går i mest ikke negativt. Det er bedre end halvdelen af Sniping Søndag episoderne. Så det er da altid noget, I guess. Det er noget. Jeg skal også lige huske på, at jeg har sådan en her. Nope, ja, det ville så være dejligt, hvis jeg kunne ramme med den. Fik et kill med den. Close enough, I guess. Close enough. Close enough. Close enough. Close enough. Tæt nok på, I guess. Jeg var sikkert til at fortryde, at jeg smuttede herhen. Lige skal tage lidt penge med mine squadmates, teammates. Noget. For helvede, ja. Godt da, men det gik ikke så godt, det der. Det gik slet ikke særlig godt, og mit hold taber mega stort. Det er slet ikke særlig fedt. Ja, det er mit hold, der taber sådan rimelig stort. Oh! Fuck. Jeg var ikke beredt på, at vi var ude på sådan en kant der. Ja, det her går ikke så godt. Ja. Jeg burde måske heller ikke rush så meget. Men alle modstanderne har bare derinde. Det ville være så dejligt, hvis vi havde fået... Hvis jeg havde kunnet finde en Conquest Large server. Så fedt. Nej, nej. Det skulle absolut ikke være en eneste Conquest Large server. Suk. Nå. Så må vi vel se, om vi kan se nogen herfra. Om vi kan være heldige at se nogen herfra. Nope. No scoped. Bitch. Hashtag wrecked. No scope. Jeg skal bare no scope fra nu af. Jeg tror bare, jeg skal no scope fra nu af. Det går utroligt nok bedre, når jeg bare no scoper, end når jeg rent faktisk sigter ind.
fordi that's just how I roll. Nå, der bliver skudt rundt om i hjørnet, det var ikke så fedt. Ja, det var ikke så fedt. Det er vel bare Battlefield in a nutshell, I guess. Og ser ud til at være en, der fucker noget shit op. Is this counter skill close enough, I guess? Close it fucking enough. Nope, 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 nope. Tak. Fik ham. Close enough. Fik ham sgu. Jeg fik ham sgu. Og nu går jeg positiv. Jeg endte med at gå positiv. Close enough. Endte med at gå positiv. Godt nok for mig. Men tænker jeg, at den her episode er lidt kort, så vi tager lige endnu en kamp. Vi tager endnu en kamp. Og nu kan I se, nu er division 6 professional in the world. Det viser lidt om, hvor meget jeg har spillet det her. Fik 6 skills med Scout Elite. Det var altid noget. 0,88 kills per minute, det var sgu ikke så godt. Og det er sådan her, at jeg fucker al mine stats op. Oh shit, jeg har en kammer. Put på. Splinter Forest. Fordi det ser smækset ud, ikke? Det ser så smækset ud med en splinter. Men skov på min fin Scout Elite, ikke? Nope, jeg kan åbenbart ikke. Team setup. Tak. Tak. Dejligt at mute ham. Det er jo altid rart. Kan vi se nogen herfra med vores gode gamle sniper? Nope, det kan vi desværre ikke. Se nogen herfra. Der kommer nogen derfra. Nope, så kommer de højst vildt herfra. Nå, okay, de er ovenover os. Dem jeg så på mappet. Eller nej, måske ikke alligevel. Så bare ud til, at vi skal skynde os tilbage. Nope, så bliver jeg fucking sniped. God damn it. Meget sur smiley. Det der tror jeg blamer mine teammates for. Jeg blamer mine teammates for det. Fordi fuck dem. Cause fuck those guys, right? Oh, der var en dude. Nå. Han blev snipet af mit squadmate. Nogen anden. Oh shit! Mit squadmate kan godt slå ham ihjel, som jeg skyder efter, men ikke ham, der skyder efter mig. Fordi fuck dig, squadmate. Fuck dig. Nå. Tør jeg spawn her? Det gør jeg jo åbenbart, fordi jeg ved virkelig, hvordan man spiller åbenbart. Oh shit. Nope. Wrecked. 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 Get wrecked, bitch. Get wrecked. Oh my god. Det er godt, det er ikke var et sniper kill, men stadigvæk. Wrecked. Wrecked. Get fucking wrecked.
Kat. Jeg var nødt til at kalde ham et barn. Det var jeg nødt til. Oh shit. Jeg blev sniped. Fandme ikke godt. Altså ingen anelse om hvorfra jeg bliver sniped, men jeg ved bare, at jeg bliver sniped. Det er aldrig rart at blive sniped. Fanden bliver jeg skudt fra? Hernede fra. Hvor fuck skød han mig fra? What the fuck? What? Jeg kan jo bare slet ikke se folk deroppe. Overhovedet ikke. Jeg kan bare slet ikke se modstanderne. Overhovedet ikke. Overhovedet ikke se dem. Og jeg kan overhovedet ikke ramme hovedet på folk. Overhovedet ikke. Fandme trist. Det er det fandme. Am I right? Han er død nu. Så kan han lære det. Så kan han lære ikke at messe med mig. For det er hvad der sker, når han messer med mig. Nope. Fik ham. På utrolig vis fik jeg ham rent faktisk. Det fik jeg på utrolig vis også. Jeg har ikke fået en marksman bonus. Ikke en eneste gang i den her kamp. Men jeg dræber utrolig nok folk. Fuck! Jeg troede, han havde en sniper. Jeg troede ærligt talt, han havde en sniper. Det lignede en sniper for mig på den afstand. Nå, det viste sig så, at det var det ikke, så det var ikke så godt for mig alligevel at gå derhen til ham. Nå, lad os så håbe, at teammate får ham. Det gjorde han. God teammate. God teammate. God teammate. Godt. God teammate. Fandme godt teammate. God teammate. skal vi se, kan vi se nogen her fra? Der er lidt mere ninja sted end helt op på toppen. Så var rent faktisk nogen, men han løb så væk med det samme, vi så ham. Det var ikke så rart. Det er defibrillators. Det er rimelig awesome, man kan samle dem op der. Det må jeg egentlig sige, det er rimelig cool. Rimelig cool. Var der en dude. Vi ramte ham en gang. Forhåbentlig slår min teammate ham så ihjel. Eller hvad? Oh shit, det er deres fucking... Oh fuck. Bam, bitch. Wrecked. Nope. Sur smiley. Sur smiley. Fik skadet ham 51. Det er vel noget. Er det ikke noget? Please. Please. Alright. Der er også fucking stiger her. Der er stiger overalt. Og der er modstander overalt også. Ham der Terror Knight. Fuck ham. Fuck ham. Hårdt og nalt. Men vi ser ud til at føre rimelig meget den her gang. Så det er jo... Det er jo altid noget, I guess. Det er jo noget. Det er bedre end ingenting. Og jeg går også positiv. Så det er også rigtig fedt. Og der er en modstander.
Damn, bitch. Og så kommer ham der og slår mig ihjel. Det var ikke så fedt. Men det var bare mig, der ikke kunne ramme lige så meget som... Det var ham, der var ninja. I guess. Nå, GG. 9-8. Yeah! Vi gik positivt. 2 kampe i træk. Det er fandme sindssygt. Der skete godt nok ikke så meget de 2 kampe, men vi gik positivt, og det er det, der tæller. Yeah, guys. Yeah, luft high five til alle sammen. Yeah. Luft high five. Yeah. Fancy. Nå. Men jeg tænker, at det er det for nu. Vi ses. Sin nice to gøre mennesker, og han får så god dag. Hej hej.